For at visætte sådan en GSM-sender her, så skal man for det første bruge en telefon og sin GSM-sender. Og de skal selvfølgelig være koblet sammen i stikket heromme. Og man skal have tændt for backup-batteriet, og man skal sætte strøm til sin GSM-sender. Det man så gør, det er, at man skal først ind i programmeringsmenuen, så man løfter røret her og lytter, at der er klartonen på. Og så for at komme ind i programmeringen, så skal man trykke stjerne 1, stjerne, stjerne 3. Så kommer der klartone igen, det betyder, at vi er inde. Og så for at resette den her GSM-enhed, så skal vi taste stjerne 0, 3, 1, stjerne og firkant. Og så skal vi vente på, at der kommer en lang klartone igen, for at den er accepteret. Den kom der. Så har vi sådan set reset enheden, men nu skal vi så ud af programmeringsmenuen igen. Og det gør vi ved at taste stjerne 0, 0, 2 og stjerne og firkant. Nu skal vi så vente på, at GSM-senderen herovre den lige slukker og tænder igen hurtigt. Fordi først der er programmeringen accepteret. Det gjorde den der. Og tænder igen. Så skal vi vente på en klar tone en gang til. Sådan der. Det er det.